God morgen. Velkommen til endnu en vlog. I dag der har jeg siddet sådan hele morgenen og arbejdet på en video, som snart kommer op på min main channel. Jeg tror, den bliver mega grineren, så det kan jeg glæde jer til. Og så her om lidt, der kommer Futte og Ronny på besøg. De skal lige se lejligheden. Og så skal vi bare rundt og hygge i dag, tror jeg. Så det bliver grineren. Og Jonas er hjemme i dag. Goddag, Pet. Hvad laver du? Spiller det hyggeligt spil. I spiller det her gyserspil hele tiden? Nej, ikke hele tiden. Jeg var ikke. Det er fordi Simon, han spillede det, så jeg den der Instagram-story. Den skal så fik jeg Simon. Det er fordi, jeg ser PewDiePie spille det. Vloggen skal også lige se Simons reaktion. Sætter du mig til det her, altså? Jeg ved ikke, jeg kan bare ikke lide at spille gyserspil, altså gyserfilm og sådan noget. Jonas og Simon ser hele tiden gyserfilm, og de prøver hele tiden at få mig med på den. Men jeg gider simpelthen ikke. Her den anden aften, der var, altså, de gik sådan rendt rundt efter mig en halv time, hvor de bare plagede mig om. Og vi brugte virkelig alle, altså alle sådan noget der, ej virkelig, mener du virkelig? Jeg skal lige ned og hente Futte og Ronny nu, fordi de er her, og de kan ikke finde det. Så nu skal vi lige ud og se, om jeg kan finde dem. Hvad satan? Goddag, røvhuller. Goddag. Velkommen til, ej regner det nu? Det gør det sgu. Det er fint nu. Er det til soveværelset, det hele også? Ja, ja, det er det også. Det må jeg nok sige. Jeg tror, min mission for i dag er, at jeg skal lære at grine ligesom jer. Du skal bare tage til manden. Vi kommer op i lejligheden. De har lige fået en lille rundtur af drengrøgene. Og, det er ikke spons, det her. Det er overhovedet ikke spons. Hvad hedder det? Jeg ved ikke helt, hvad vi skal i dag. Vi har ikke så mange planer. Vi skal have en basket. Vi skal også spille noget basket, fordi jeg har begyndt at spille helt meget basket. Så. Ja. Og noget rummor måske, eller et eller andet. Rummor, ja. De har sagt, at vi udfordrer mig lidt i basket. Ja. Hvad siger du? Det er da. Hvad? Sætter du ikke min blog? Jeg er på at spille basket hele tiden. Så er vi altså nede på basketbanen her. Skal du lige se skills? Oh, first try! Kom med det, Futte. Oj, det er den dyre, du laver der. Det er den dyre, du laver der. Vi står og spiller basket på en skole, og der er vi sådan noget sommerferie SFO. Så der er rimelig mange børn her og så videre, men vi spiller bare alligevel, fordi det er i drengerøv. Skal vi lige have dagens sidste skud, inden vi smutter? Fuck. Klipper vi ud. Okay, det endte med, at der kom lidt for mange børn, og vi må ikke filme dem og sådan noget, så vi tænkte bare, det var bedre, at vi bare gik. Så nu, der tager vi i Netto, og jeg har lidt et indtryk af, at i alle mine vlogs, der er jeg enten i Netto, eller spiller basket, eller begge dele. Og det er vi altså også i dag. Jeg skal lige have sådan en lille chokobolle her. Vi tænkte, det var ikke særlig drengerøv at sætte sig op i lejligheden. Så derfor sidder vi bare på et cykelstativ. Og det ligner virkelig, at vi har et voldnederen liv. Men det er drengerøv. Det har vi også. Det har vi virkelig. Nej, vi har det. Synes I, det er nederen at være sammen med? Nej, det er rigtig nederen at være sammen med. Okay. Jeg synes, det er meget fedt. Fordi Futte, han er en legende og drengerøv, så smadrer han hele tiden sine ting. Det er han i hvert fald kendt for. Så nu har han... Ja, altså, hvad har jeg smadret? Jeg har smadret to objektiver, ikke? Så han, lige nu har jeg lige smadret skærmen her, og jeg har smadret et af de kameraer, jeg har kastet i vandet. Ja, dit fede 10-18 fra Sony, det kostede 5.000 kroner, det har han også lige lagt. Selvfølgelig har han det. Ja, ja. Og... Ja, han skulle lige åbne det, og så glemte han at skrue skruerne i. Nej, det var Frederik, der glemte at skrue... Ja. Ikke også? Og så hvad med mikrofonen? Det er den billige del. Den har du ikke smadret endnu. Tro det eller ej, så har jeg ikke smadret den. Nu sidder vi i Futtes berømte bil, fordi... Rolig. Du skal jo lige vise mig. Vi skal ind til byen. Vi skal ind til søerne, tror jeg. De vil lige lave nogle droneskud, fordi at Ronny og Futte, de gror altså virkelig meget i sin vlog. Ligesom jeg gør, når jeg er i udlandet. Men, Link i beskrivelsen. Men når jeg er herhjemme, så... link i kortet. Når jeg er herhjemme, så klasker jeg bare videoerne sammen, fordi de er bare på min second. Men nu skal vi altså ind. Og lave F. Kæft, du kører rundt allerede. Jamen, det er sgu da fordi, der er sådan en bøn. Jeg ved ikke, om jeg trykker på det her. Hvad så, Futfar? Kan du finde rundt i København? Nej. Så er vi kommet til søerne i København. Nu skal vi til at sætte noget drone op. Eller det skal Futte og Ronny i hvert fald. Og jeg skal jo huske, jeg skal lære at grine, ligesom jeg, Futte. Hvor fanden er det, man griner? Det er sådan her. Dumme svin. Sol, palmer og kællinger. Ronny, han har simpelthen... Drone-certifikat, er det ikke det, det hedder? Jo, præcis. Certifikat. Og så er det en god ting at tage en flot gul vest på, for så ligner det lidt mere, at man har styr på det, hvis så folk ikke kommer og anmelder. Hvis der skulle være andre droner, de flyver ind i mig, så kan de jo se mig, ikke? Ja, det er jo det. Kæft, det er smart. Og så kan man bare se lige her på iPad'en. Det er drenge, ikke? Det er dødlækkert. Ja, det er sygt, drenge. Vi har lige sat os
så vi går i en café, hvor vi lige får en lille juice. Den er landgodkendt. Jeg får sådan en med passionsfrugt og sådan noget. Og det er rimelig drenge. Jeg har sagt drenge alt for mange gange i den her video. Det er fordi, jeg er sammen med drengerøven. Hvad er det for en, du får? Det er en kærlighed. Der er en kærlighed? Carly. Nå, Carly. Appelsin, citron, ingefær. Og gulerod. Ronny og Futte har fået en eller anden mærkelig idé om, at vi skal ud og køre cykeltaxa. Så det er da mega fedt. Det er mega drengerøv. Det er sygt drengerøv. Så nu der er vores chauffør, hvis man kan sige det på den måde. Han er ved fodboldhands. Hvorfor står der så mange politimænd dernede? Ja, det er fodboldhands. Er det fodboldhands? Ja, der er fanser det hele. Hun skal spille? Aner det ikke. Der er også spiller. Og de råber også bare dernede nu. Vildt nok. Han er lige ved at sætte siderne på her, fordi det bliver regnvejr lige om lidt. Vejret, jeg ved ikke om I kan se det her på kameraet, det er bare begyndt at pisse ned. Så det er lidt en dårlig idé, at vi skal køre cykeltaxa nu. Drenge, det her er den værste idé, I nogensinde har fået. Det er sgu da genialt. Vi bliver helt vildt våde. Amen, for fan, gutter. Ja, det er ret dumt det her faktisk. Er det, det er den dårligste plan nogensinde, vil jeg sige. Ja, ja. Det var da godt, vi sejle det her. Ja, det er rigtigt. Nu holder vi lige et lyskryds, og jeg føler, når vi cykler på den her, eller han kører os her, så føler jeg, at vi, altså, vi er totalt malplaceret i trafikken. Det er virkelig dumt. Det var sgu da en tur lige ved bilen. Det kan ikke blive bedre. Vi lever altså lige ud af fedt her. Ja, det gør vi. Nu skal vi ud og spise. Prøv at høre, København går fuldstændig amok. What? København går fuldstændig amok i dag. Vi har lige set sådan noget 6 politibiler eller sådan noget med fuld udrykning. Hvad sker der, mand? Ej, nu kommer der mere, kan jeg høre. What? Der kommer mere herop, tror jeg. Der kommer en til. Ind til siden. Holy shit. Verden går amok. Det er en til what, mand? Det går helt galt nu. Hvad sker der? Nu sidder vi inde på mit stamsted, mig og Simon og Jonas' stamsted. Og vi skal lige have en lækker burger. Og jeg ved godt, jeg spiser burger i min sidste vlog. Og jeg skal ikke spise så usund, men jeg havde faktisk bestilt en vegetarburger. Men dem havde de ikke flere af. Og så var jeg sådan lidt undskyld, så nu er der altså lækker burger. Det er altså den sygeste drengerøvsburger, det her. Det er sådan en rigtig kærlig en, fordi der er cheddarost i. Og så er der noget lækker mayo, der er fries, det er bare lækkert. Og kæft mand, vi sidder bare og filmer. Og cheddar, mand. Jeg siger cheddar, der er cheddar. Og cheddar, cheddar. Nå, grineren. Nu kan jeg ikke. Drenge, inden jeg lige smutter, så skal vi lige se, om jeg har lært grinet. Klar? Ja. Det er faktisk meget. Den giver jeg. Er den ikke god? 9 ud af 10. Den mangler lige den sidste, men ellers er den der. Jeg kan ikke. Kæft. Hold du kæft, nu er jeg gang. Ej, det er sgu godt, Lars. Ja, det er ude, ikke? Det er ude, sagde jeg det. Det er godt, ikke? Nu skal jeg ud. Hvor sagde den? Det er jo sådan en gammel. Ej, men fut for helvede. Du må selvfølgelig en ny bil. Kan du hygge dig? Betaler du, eller hvad? Nej. High five. Vi ses. Jeg tænder lige det der drømmehands der. Ja, gør det. Og så må du bare have det. Fedt! Pet! Så er jeg kommet op i lejligheden igen, og Jonas, han har ikke lavet en skid i dag. Han har bare siddet der. Jeg trængte til at have en dag, hvor jeg ikke lavede en skid. Så du sidder bare og gamer? Ja, jeg havde brug for en dag, hvor jeg sidder og gamer. Til gengæld sidder jeg og kigger på reklame for Unicef. Nej, hold kæft! Ja, det er faktisk ikke reklame. Det er fordi, jeg prøver at snyde i spillet. Prøver du at snyde i spillet? Ja, prøver. Det er fordi, jeg fik en hund. Hvad er det med Unicef at gøre? Det er bare en reklame. Nå, okay. På den måde. Men jeg fik en hund. Og den er så forsvundet. Og du spiller stadig gyserspil? Ja. Jamen, jeg fatter dig ikke. Det er ikke så fedt. Og må jeg spørge om noget? Ja. Hvorfor har du ikke været ude med det skrald der endnu? Men jeg ved ikke helt, om der kommer til at ske så meget mere i dag. Det tror jeg ikke rigtigt. Så jeg tror egentlig bare, at vi skulle vloggen af, fordi klokken alligevel vil være været sådan noget 8:30 om morgenen. Hvad fanden er du i avisen? Det er forsidestof, det der. Ja, jeg har lavet en vlog om det der. Det er bare fordi, du aldrig er hjemme, så du fatter ikke en skid. Han er i avisen. Ja, i avisen. Jeg er på forsiden. Hvor er jeg? Hvor er mit pille? Du er faktisk i den. Uden pis. Ja, er det? Du er i den. What the fuck? Hvad? Der er en reklame med page 4 eller sådan noget, skal jeg se. Der! Hvad for den, Heimer? Nå, for fanden. Der var du lige. Nå, så er jeg også i avisen. Ja, du er også i avisen. Jeg kan ikke lave avisen uden du i. Kæft, der er sygt mange, der er begyndt at skrive. Ham der, du bor sammen med, ligner sygt meget ham fra page 4. Gør det? Ja, de forstår ikke, at det er dig fra page 4. Jeg vil sige tak for, at I så med. Husk at smide et like, skriv en kommentar, abonner, og så må I bare have det fedt, indtil vi ses igen.